Så jeg havde egentlig tænkt mig at lave en video, fordi det var noget, jeg ville fortælle jer. Og det er nok fordi, jeg bemærkede, at jeg ikke har uploadet så mange træningsvideoer på det sidste. Og det er der to årsager til. Den ene er, at ham jeg filmer med, og jeg kan ikke sige filmer, filmer med, han er flyttet til San Francisco, så jeg har ikke lige nu nogen at optage med. Og den anden årsag er, at jeg rent faktisk har været skadet med mit højre ben. Jeg har haft nogle ret slemme smerter op i lænden. Jo, op i lænden. Jeg sidder bare og lyver fuldstændig. I hoften. Jeg ved ikke, hvorfor jeg talte lænden. Anyways. Så hvad hedder det? Så jeg faktisk ikke selv kunne træne så meget. Jeg håber vildt meget, at jeg bliver helt fedt på fight og kan lave en masse videoer. Fordi at jeg elskede selv at lave dem. Og jeg havde også en følelse af, at folk tog rigtig godt imod dem. Så det er helt klart det, jeg stiler efter. At komme i gang igen. Og forhåbentlig også motivere jer til at komme i gang igen. Men udover det, så er der faktisk en helt anden kvalitet i mit liv, som jeg gerne vil dele med jer. Og det er fordi, at jeg rent faktisk selv altid har gået virkelig meget op i træning, men også hvordan jeg spiser. Jeg synes selv, jeg har været rigtig god til at tage mig af de ting, uden at overveje, at kroppen også skal restituere ordentligt. Og jeg har sovet dårligt hele mit liv. Jeg har aldrig vægtet søvn særlig højt. Eller min seng for den sags skyld. Jeg har haft den samme seng hele mit liv. Jeg tror, jeg købte den i Ilva, da jeg var 15 år eller sådan noget. Så jeg i 15 år har jeg haft den samme seng. Jeg er jo 30 nu. Det er helt voldsomt at sige. Og ikke rigtig overvejet, at det også kunne være en af årsagerne til, at jeg havde så ondt. Fordi jeg ikke får restitueret ordentligt. Og nu har jeg optimeret lidt på sovefronten, både med nogle Save My Face-puder og en ny seng. Og det vil jeg lige vise jer lige om lidt. Men det er ikke kun selve omstændighederne, det er også i forhold til det her med at gå tidligere i seng. Få night shift på telefonen. Jeg tager 3 magnesiumpiller, inden jeg går i seng, hvilket også hjælper en time, inden jeg går i seng faktisk. Som hjælper mig også med at stabilisere min søvn helt vildt. Altså, jeg føler nærmest, at jeg er blevet afhængig af det. Fordi det bare har ændret min livsstil så meget. Og så kan jeg mærke det på træningen, fordi at jeg får restitueret ordentligt, jeg får noget ordentligt søvn. Og jeg falder hurtigere i søvn. Før lå jeg og ventede og drejede mig, fordi jeg havde så ondt. Men jeg synes lige, at vi skal gå ind og tage et kig på min ting, fordi ikke nok, men den er rigtig flot sådan visuelt. Så kan den også alle mulige fancy ting, som både er nice lige, synes jeg. Men jeg synes også bare, at det er fantastisk for min krop, at jeg kan hæve mine ben. Det er sådan en evolutionsseng. Og I kan se, den er her. Vi tager lige det her, min Save My Face-puder. Der er en stor, og der er en lille. Og den, jeg lader som om, at jeg kan få lov til at sove med den, men det gør han slet ikke. Jeg tager begge to. Men ja, så sådan her ser sengen ud. Jeg har altså ikke lige prøvet at filme den. Men den svæver, kan I sådan der se. Ret sejt, synes jeg selv, hvis jeg skal sige det. Men kan man ikke stille det her et sted, så jeg kan vise jer. Okay, jeg må lige bære rundt på det her. Jeg kommer så meget ikke til at klippe i den her video, fordi jeg har ikke tid til det på tiden. Kan man se? Ja. Lidt længere tilbage. Oj. Så. Hej. Okay. Så. Jeg har også set med min rigtige seng. Jeg er totalt også til det med det. Men nu gør jeg det for jeres skyld. Men først vil jeg lige vise. Så der er den her fjernbetjening. Og nu skal jeg lige
Så der er dim. Det kan I se. Det er lys. Så kan man skrue op for det. Og det kan man gøre i begge sider. Det kan også give det lidt nice lir. Men så kan jeg... Så tager vi lige, bare lige for at vise jer det. Så kan jeg jo tage min back op. Og det er egentlig bare super nice, når man sådan der skal se film og sådan noget. Og I der, altså, hvem prøver jeg? Nej, jeg ser ikke film. Jeg sidder sådan her på telefonen. Og det går vildt ondt i nakken, og det er sådan noget, det man slet ikke tænker over. Og nu kan jeg sidde sådan her. Det, altså, det er den vildeste luksus i mit liv. Jeg er helt oppe og kører over, kan I høre. Men så nu så sidder jeg helt afslappet og kigger på alle jeres posts på Instagram. Og det er virkelig lækkert. Men det er så en ting af det, det er bare luksus i hverdagen. Men det, der virkelig har ændret mit liv, det er fordi, at jeg jo har nogle hofteproblemer. Så jeg kan simpelthen, jeg kan ikke sove på min hofte. Og når jeg ligger ned helt flat, så mister jeg sådan der blod ned i benet. Så det har virkelig altså ændret hele min søvn, og jeg bare kan falde i søvn, at er fantastisk. Åh, nu kører wow. Hey, Marina. Men nu kan jeg ligesom køre benene op, og det betyder enormt meget for mig, fordi jeg løber meget. Så det der med at få hævet benene og få noget blodtilførelse sådan igennem, jeg kan virkelig sove nu, og jeg kan mærke det, og at bare hjælper på det hele. Min ben er frisk igen om morgenen, jeg kan løbe i morgen tidligt. Og jeg havde aldrig nogensinde drømt om, altså jeg troede vitterligt, det var en håndboldskade, jeg havde. Jeg havde aldrig drømt om, at bare det, at jeg sover anderledes, kunne ændre tingene for mig. Men det gør det virkelig. Altså sådan der, jeg er bange for at sige, at det der har været galt, at jeg har sovet dårligt. Men selvfølgelig er jeg ikke 100% fit for fight endnu. Men jeg føler for hver nat, der går nærmest. Jeg elsker at bare blive liggende her og snakke til jer. Men jeg føler vitterligt, at jeg kan mærke kæmpe forskel og fremgang for hver dag nærmest. Det kan man så ikke helt. Men i hvert fald hver måned føler jeg, at jeg sådan der har mindre smerte. Så det er bare virkelig, altså det kan jeg virkelig anbefale, især hvis man laver meget motion, skal man virkelig også gå op i at restituere ordentligt. For ellers kan det være fuldstændig ligegyldigt. Jeg er så ked af, at jeg ikke startede på det her tidligere i mit liv. Nu min seng, den er fra Capdiem Beds of Sweden. Og det er verdens lækreste mærke. Altså, det er bare drømmesengen. Men der er jo ikke nogen, der siger, at I skal have lige denne her, men altså, de har også meget andet til betalelige priser, og altså, det her er en kæmpe luksus, og jeg er simpelthen så glad for, at jeg kan give mig selv den luksus i livet. Men jeg synes, uanset hvad, at folk burde optimere deres søvn, det er ikke noget, der bliver italesat særlig meget, og nu er jeg bare selv blevet... Altså fuldstændig overrasket af både altså de her, og jeg har mine piller stående her. Så vi har Magnesium for Puri, selv mig Facebook, og han Captain Beds of Sweden. Og altså jeg føler sådan der, det hele mit liv. Jeg kunne ikke undvære det. Skal du have et hudkammer? Ja, han ligger her også, han elsker det. Ej, skal vi lige vise det til kameraet? Du er så sød, buddy. Ligger du godt? Må jeg få din port? Ej, buddy. Ikke på kamera. Giv mig lige din port med. Ja. Er det sød og dejligt? Er det sød? Jeg elsker dig. Ikke slikke mig hånd, når du lige har slikket din tissemand. Vi har et godt liv. Du er så sød. Ja. Nå, men så det, altså... Bum. Ikke, også købe en hund. Det kan jeg også godt lade med fag.
Men så bliver jeg uvenner med jeres forældre. Nej, jeg vil egentlig bare dele det, og så vil jeg også lige sige, at jeg håber så stærkt at komme tilbage på træningsfronten, så jeg kan komme i gang igen. Og der var en ting, mere, jeg ville sige, men nu kan jeg simpelthen ikke huske det, fordi jeg snakker for meget. Hvorfor er det? Snakker din mor for meget? Anyways, treat yourself. Lev livet. Så godt. Og så havde jeg corona en hel uge i den her seng. Og det må man ikke sige mere til det alligevel. Det var så luksus. Altså, ikke luksus at have corona, men luksus at ligge i sengen en hel uge. Og jeg har aldrig nogensinde været sengemenneske. Altså, jeg har aldrig gået hjem og lagt mig i min seng. Og nu er det første, jeg gør, når jeg kommer hjem, det er at gå ind og lægge mig. Ikke Betty? Ikke Betty? Er vi tvilling? Har du Tiffany på? Og har mor Tiffany på? Ja. Du er så sød. Nå, men ja. Og det sidste er vel bare, at jeg håber på, at jeg kan dele mere YouTube med jer. Fordi at det håber jeg bare, det er egentlig meget sjovt. Så, og jeg føler, at jeg er meget del. Så god dag dog. Hvad nu, mate? Sig farvel. Skal vi snakke? Skal vi snakke? Ja.